Hej derude, og velkommen til den første tutorial, jeg vil lave på min kanal. Jeg har hele tiden gået indtil videre kun lavet introer til folk, og det vil jeg fortsætte med. Og der er en masse, der har spurgt og sådan noget, og hvis I ikke har fået ind endnu, så er det altså fordi, jeg får rimelig mange. Og har stadigvæk rimelig mange, jeg skal have lavet, og så har jeg skulle opgradere min computer og alt muligt. Så det skulle gerne gå hurtigere nu. Så jeg har mere plads til forskellige projekter, og men så i stedet for at formindske de der introer, altså de der intro-beskeder jeg får, så vil jeg vise jer, hvordan I selv får Cinema 4D, og vil vise jer, hvordan I laver nogle ret cool introer. Og til at starte med vil jeg vise jer, hvordan I får Cinema 4D for eksempel. Så fordi I kan ikke lave det uden det. Man kan også bruge det, der hedder Blender. Det har jeg ikke selv. Jeg har aldrig selv brugt det, men jeg har set på forums og alt muligt, at det skulle også kunne lade sig gøre at lave en intro på det. Men jeg bruger Cinema 4D R14. Jeg har lige afinstalleret det for at vise jer det. Og I starter med at gå ind på sådan en link herindefra. Og jeg skal nok lægge et link i beskrivelsen, eller lægge linket i beskrivelsen, og ja. Så kommer ind på den her side. Ja, jeg smider det her link i beskrivelsen, og se, så skal I ikke trykke på den her store down-knap, for I skal have U-turn oveni. Og det viser jeg lige her, hvis I ikke har det, men det er der så mange, der har nu til dags. Så går I bare ind på Get Turret. Jeg tager det der. Håber så tager free download, så jeg vil købe det, fordi det skal jeg sgu ikke sige. Men jeg tror ikke, jeg har behov for det. Men til at starte med at bruge free download, så hvis det er noget, hvis det er meget, hvis det hjælper jer meget, så skal jeg da ikke kunne lukke, hvis I får lyst til at købe det. Det gør jeg sgu bare. Se her, I kan se her, der er programmet, og det er meget underligt vand. De her viser billeder her. Men det er forskellige ting, man kan lave. Jeg trykker på det her download turret, og så kommer jeg her. Nu ser jeg bare ja her, så der er den der, og jeg har allerede downloadet den. Og så må I lige pause videoen, eller hvad nu skal det styrer selv. Og så når der er færdig med download, så åbner I den bare. Kommer herind. Og der går lige alt det her ned. Så har I den her, og det er den her, hvis I ikke har fået den her uden skrivebord, så kan I også bare dobbeltklik på den, så kommer det her. Så I dobbeltklikker bare på den her, så kan I finde det. I dobbeltklikker her. Nu tager det lidt tid for mig og åbne det. Se, så vælger jeg selv. Der er ikke dansk, så jeg vil vælge engelsk. Det vil jeg stærkt anbefale. Hvis I kan svensk, så tager I bare det. I vælger det sprog, I vil have. Jeg vælger engelsk, fordi det er det eneste talesprog. Det er også lidt tysk. Det er ikke det, vi snakker om. Se, så har I her Cinema 4D Studio R14. Så kan I spørge efter en key her, så åbner den her. Så den her op. Den trykker jeg Ctrl C, eller hvis jeg skyder højreklikker og copy. Og så åbner jeg den her op igen. Så trykker jeg Ctrl V, eller højreklikker og trykker paste. Så next. Så vælger I det sted, I vil, I vil gemme det. Og
så vælger I sgu selv. I vælger selv, om I gider have en genvej ude på skrivebordet. Så trykker jeg bare installere. Og jeg vil cutte, mens den installerer. Så er den ved at være færdig. Finish. Så kan I se, så popper der altså sådan sider, hvor der afspilles noget musik og alt muligt. Det er sådan det. Og for jer der er nye til YouTube, og for den sags skyld jer der har haft den tid, så er det en god idé at fjerne den her med det samme. Så selvom I gerne vil holde sin med 4D, så går han og trykke fjern. Ikke fjern og fjern den. Fordi ellers så kan de ikke spore jer for. Ja, det skal jeg ikke kunne sige, men så formindsker I chancen for at blive opdaget, for det er en smule ulovligt. Så dobbeltklikker I på den her 64 bit, for jeg har 64 bit. Hvis I ikke har det, så trykker I bare på den anden, der er herovre. Så har I sådan med 4D, I kan gøre hvad I vil. I kan lave en kasse. Vi kan lave den. Der kommer sådan en her, bare tryk close. Skal vi lave den rød? Og så tager vi sådan en der. Og jeg sidder bare og leger lige nu. Der, så har vi lige sådan en der. Så kan vi lige lave et floor. Så laver vi. Så lige nu laver jeg bare lidt muligt tilfældigt, fordi hvorfor viser jeg, at det virker. Det hele. Så ikke lige viser jeg alle funktioner, for der han har ret mange. Krydser vi den der. Og så der kasse her. Den løfter vi lige, og så laver vi lige. Jeg skal lige have fat i den der. Så kan I trykke på den der knap. Bum. Jeg kan se, så er jeg lige ved. Så i flooren, der kan jeg ligesom, jeg kan se spejlbilleder og sådan. Der er forskellige ting. Det er godt at lave, ikke? Så har du hurtigt der. Dreje med det der ting der. Cube, så det hedder. Det var sådan lige hurtigt. Jeg lader lige hurtigt, hvis jeg vil vide det, I får lige hurtigt vise jer. Lograph text. Kalder I bare random. Det er noget, jeg kalder den. Og det kan I se her. Der. Vi vil smide den på der. Bum. Jeg ser den, og det ser jo her til. Det kan vi lige lave. Det er for dårligt. Det ser lige middel. Så kan I lave teksten om her. Jeg vælger. Nå nej, nu har jeg ikke alle mine fonts. Nu har det standard fonts her til at starte med. Og jeg kan godt vise jer en anden video, hvis I virkelig vil have det, så kan jeg vise jer en anden video. Hvordan I installerer fonts. Det er meget simpelt. Så kan I her på den her, der kan du lige lave 3D. Så du se der kanterne er lidt større. Så vil jeg lige vise jer hurtigt. Godt tip til en nice. Så trykker jeg lige. Trykker på den her. Så sletter jeg lidt den igen. Trykker på den her mode text, som vi lige har lavet. Så trykker jeg Ctrl-C, Ctrl-V. Jeg kan lave den en kopi. Og så laver jeg den her op til 75. Går jeg under caps. Fillet cap. Fillet cap. Og så skal I se her på kanten her. Se. Det er ligesom lavet sådan en kant her. Så tager jeg den der etteren her, så rykker jeg den ind i midten. Så I kan se, så der er ligesom lavet sådan en kant, og det ser faktisk meget nice ud. Så nu man kan for eksempel gå ind og så lave en hvid. Så laver sådan der. Der er for eksempel brugt det i en af mine andre introer, i mine andre videoer, så kan I se der. Boom.
ja, det skal jeg ikke til at lege med nu. Og det var tutorial for i dag, og det tager ikke lang tid, og ja, det er sgu meget dejligt. Kommenter og subscribe for mere. Kommenter jeres meninger. Har I nogle spørgsmål, så skriv til mig. Og søger I eventuelt en intro, og I kan simpelthen finde ud af det, så måske anbefaler jeg at følge med i mine kommende tutorial videos. Eller hvis I ikke gider at lære det, så kan jeg godt lave en til jer. Men jeg vil anbefale I prøver at lave en intro selv, fordi det er både sjovt, og det er meget sejere, jeg kan sige, at man, det er meget federe, man kan sige, at man selv har lavet sin, altså det er en selv, der har lavet introen. Og jeg vil lige gøre det klart for alle, at for dem, jeg laver en intro for, så vil jeg kræve det lyder lidt hårdt, men så vil jeg gerne have, at I ligesom linker min kanal i beskrivelsen. Altså at det er mig, der har lavet videoen og sådan. Fordi jeg kan ikke lide, hvis folk de tager æren for mit arbejde. Jeg har ikke noget mod, hvis folk de ligesom jeg giver jo selvfølgelig jeg giver folk lov til at bruge mit materiale, men jeg vil ikke have folk de tager æren for noget jeg har lavet, som jeg har brugt min tid på. Og jeg håber I forstår mig. Ja, det var videoen for i dag. Jeg sidder stadig og leger. Og det er meget irrelevant, men det er sgu nice. Nå, det var lidt for noget at lave. Og jeg håber I kan bruge det til noget. Husk at like, hvis I kan lide det, og like hvis det virkede, lad os sige så. Eller lad være. Eller også så hate mig, hvis I synes det er dårligt. Jeg er ligeglad. Men jeg håber at I kan bruge det til noget. Og hvis ikke det virker, så skal jeg nok lave en ny video, hvordan der var lavet. Og hvis ikke vil have den nye version R14, så vil jeg anbefale jer at bruge R12. Og kan I heller ikke finde ud af det, så skriv det til mig, at I gerne vil godt kunne tænke jer en tutorial på det. Så ja, det var alt for den gang.